Et af projekterne, vi har på værkstedet i dag, er en BMW 520 Diesel, en F11-model fra årgang 2011. Bilen havde partikelfilterfejl. Den skrev, at partikelfilter var dårligt, og den havde en motorlampe, der lyste inde på bilens instrument. Vi har så haft vores testudstyr på og haft Henrik, mekanikeren, til at kigge på bilen. Det viste sig, at partikelfilter er okay. Man kører en test på partikelfilteret for at kontrollere modtryk, hvor meget modtryk der ligger foran partikelfilteret. Fejlen viste sig at være en defekt EGR-ventil, som vi har afmonteret. Den sidder her forrest på motoren, og et tilstoppet indsugningsmanifold, som vi har afmonteret, der sidder her på venstre side af motoren. Delene ligger klar her til udskiftning. Den gamle EGR-ventil, vi tog ud, havde et par forskellige defekter. Den var dårlig i vakuumspjældet, der sidder og åbner og lukker. Så har vi selve EGR-ventilen her, der er defekt. I det her tilfælde monterer vi en komplet brugt enhed, komplet EGR-ventil med EGR-køler. Et af de andre problemer, som der hænger sammen med EGR-systemet, er tilkokset indsugningssystem. Her er det røret med temperaturføleren, der går mellem EGR-ventil og indsugningsmanifold. Her ses indsugningsmanifoldet, hvordan det er stoppet til med sod. Hullet er ret meget lukket til og indsnævret. Det vil også give bilen en dårlig, både dårlig ydelse og også dårlig brændstoføkonomi. Her er røret, der går ned til intercooleren, som også er stoppet til med EGR-koks. Delene bliver nu renset. Vi har en rensemaskine, der kan rense manifold, så det bliver som nyt igen, og også rense det her rør. Efterfølgende samler vi det hele igen, testkører bilen, og så vil kunden opleve, at han får en helt anden bil tilbage igen. I forløbet med at lave diagnose og test på en bil som den her, en 520 Diesel, der har meldt partikelfilterfejl i instrumentet, og som på computerudlæsning både har luftmængdefejl, EGR-fejl og flere andre fejl, der følger med det, er vores tester selvfølgelig et meget vigtigt værktøj for at lave en diagnose, som kan få bilen til at køre optimalt efterfølgende. Både nu, efter vi har samlet bilen, og inden vi gik i gang, kigger vi, mens vi kører i bilen, på hvor højt modtrykket er foran partikelfilteret. Det er meget vigtigt, at partikelfiltertrykket ikke overstiger 300 millibar med fuld acceleration. Det er det, jeg så holder øje med nu her, hvor bilen får fuld ladetryk. Og det holder sig fint langt under 150 millibar faktisk. Et andet vigtigt parameter er motortemperaturen. For at et partikelfilter holder i lang tid og kan holde den distance, det nu skal, er det vigtigt, at motortemperaturen altid er korrekt. Bilen, vi kører i her, har den korrekte motortemperatur. Den stiger ret hurtigt, efter man har startet prøveturen op til et sted mellem 85 og 90 grader. Som forklaret tidligere i videoen, har vi skiftet EGR, vi har skiftet EGR-køleren, og vi har renset indsugningsmanifoldet. Alle fejl er nu væk. Der kommer ikke flere fejl, når vi udlæser, og bilen er færdig og i orden.